For nogle dage siden, da det var jul, så læste vi nogle tekster fra Bibelen her, i forbindelse med, at Maria fik at vide, at hun skulle blive mor, uden at det var en mand indblandet. Det vil sige, at Helligånden ville befrugte hende. At ingenting er umuligt for Gud. Og i går, så talte vi om, at da Jesus kom til sin hjemby, så kunne han ikke gøre noget mirakler der, på grund af deres vantro. Så det vil sige, at ingenting er muligt for Gud. Det vil sige, at han kan gøre alt, men han kunne alligevel ikke gøre noget på grund af vantro. Og det er jo ret alvorligt, fordi at når Gud har al magt, at han kan gøre hvad som helst, men vi alligevel har en rolle at spille, på grund af, tror vi på, at Gud han kan gøre det, eller tror vi ikke, han kan gøre det? Derfor er det utrolig vigtigt, hvis Gud skal få indflydelse i vores liv, hvis han skal kunne gøre en forskel i vores liv, at vi så må tro på det. Og i dag vil vi læse en tekst, som bygger lidt videre på det her. Og det finder vi i 1. Korintherbrevet, det 6. kapitel, og vers 9-11. Og der står, ved I ikke, at uretfærdig ikke skal arve Guds rige? Far ikke vil, hverken utugtig eller afgudsdyrker, eller ægteskabsbrydere, eller mænd, der ligger i med mænd, eller tyve, eller griske mennesker, ingen drukkenbolde, ingen spotter, ingen røver skal arve Guds rige. Sådan var nogle af jer engang, men I blev vasket rene, I blev helliget, I blev gjort retfærdige ved Herren Jesu Kristi navn, og ved vor Guds ånd. Så her kommer der en lang liste over, ja, faktisk ret alvorligt, da det bliver nævnt nogle typer mennesker eller nogle egenskaber, som ikke kan tages med ind i himlen, som ikke kan arve Guds rige. Og i sammenhæng med det, jeg indledte med, da vi kunne se det, at for Gud er ingenting umuligt, men på grund af vantro, som det de havde i Nazaret, da de ikke troede, at Jesus var Messias, så kunne han ikke gøre noget. Og her står der, at der er nogle egenskaber her, som mennesker har, som vil betyde, at vi vil gå fortabt, hvis vi bliver ved med at have de egenskaber. Men så afsluttes det med i vers 11 her, men I blev vasket rene, I blev helliget. Og når jeg hører det, så giver det mig opmuntring, at alle de her ting, som bliver nævnt i listen, at det vil være muligt at blive af med det, når vi læser den her tekst. At vi bliver vasket rene for det her. Og det, hvem er det, der gør det? Det er Jesu Kristus og hans ånd. Så vi må tillade, at Guds ånd får bolig i vores liv. Så vil han kunne vaske os rene for hvad som helst, som den her liste nævnte. Og det vil vi gerne prøve at kigge lidt på de næste par dage. Fordi hvis det står her, at han kan vaske os rene for hvad som helst, så må vi også tro på det. Så må vi ikke have vantro, ligesom det havde i Nazaret. Vi må tro på, at det er muligt. Fordi ingenting er umuligt for Gud.